bedre. En close A box. Fucking déjà vu, mand. Ja. Okay. Åh. Oh. Okay, nu er der ikke Ivy og stop C. Ivy. Side low. Lad mig få ham sidst. Nej. Hvordan fuck dør han? Jeg tager resten. Ude. Død sig. Mad død. Nej. Okay. Okay. Mad død. Okay. Okay. Højre sidst. Højre sidst. Sygt. Det sidste. Sygt. Han tab. Prøv lige se på min Twitch. Hey du. Ikke nogen CT. Ham du. 3-2. 3-1. Shadow. Kom, shadow. Kom, kom, kom. Kom nu lidt. Please. Det er en af min. Han er min. Død, drop. Stadig af min. Er der ikke højt eller? Ikke nej, min. En mere død. Okay, hallo. En mere. Scout over bag. Nice. Hvis du havde scoutet af min. Så du havde sludet, Vester. Jo, lidt. Hej. Der er en ind i main. Jeg smukker dyb her, men jeg kan placere det i main. Ej, jeg ved ikke. Jeg sidder og cheater lige nu, jeg ved ikke. Død. Bang. Ind med under Sars, jeg holder ham lige nu. Skal I bryse? Skal I bryse? Vent på. Ja, jeg bryser her. Så prøv at komme til mit koncept. Ja. Så det kan jeg en pop. Jeg er klar. Hvad er det der? Det ser den, men kom. En mere. Nice. Død Connor. Super. Død. Nice. Så får du skulle lige op for dig, mand. Jeg står op bare, ja. Jeg gemmer mig ikke, Con. Ja, ham CT. Ja, jeg gemmer mig også. Ja, jeg tager det første. Ja. Close. Ja. Nice, jeg står. God runde, man. Det er kæft. Det var så lige først, det var fedt, det der. Det var fedt. Ej, hvad laver jeg? Du er ude. Ja, jeg er nede på side, så jeg er sgu lidt fucked her. Men jeg løber B. Hvad? Jeg er død. Det er jo rigtigt. Åh! Jeg er sjov bag jer. Jeg løbet igennem her, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor er han. Ja. Fuck, det er OP det. Altså, jeg ved heller ikke. Ej, prøv at se det der på stream. Prøv at se det der. Det er helt væk, det der. Det er helt væk, det der. Det der, det er helt væk. Det der, den der er væk. Den kan vi godt vinde. Ja, det er der. Det er ikke på spørgsmål. Jeg må lød under. Kom ned V, kom ned V. Bare tag bombe der. Vi hopper ned V. Død. Åh! Let's go! Kom nu, mates! Ja, bare... Ind, hvor har den kommet? Det sover jeg. Ja, ind med ud. Åh! Haha, mere! Jeg er oppe højere. Ude der, en af dem rusher. En til mig. Nej, det var lige en del. En under en. Jeg har mulighed højere for... Ud med. En til midt. En til midt, lover. Det er Guardian. Det er næste hul, tror jeg. Guardian. Fire kugler. Åh! Oh. Oh. Klippe! Klippe! Yeah. En død hjert. En sealer døder. What the fuck? En mere hjert. Død hjert. Rampe og dør. Ah, du får sgu også lige en tackle. Ej, hvor jeg ved. Der var en der var en tilbage der. Du så sær der var en lille. Oh, what the fuck. Der er bare kop B. En til ring. Der er bare B. Jeg larmer. Det er kort.
Nedvandet. Åh, Mads! Hilde du, jeg kan ikke se, at jeg må stå i smoken, ellers er der ikke. Nede floor. Nede floor. Nej, altså. Nu var ikke. Åh, shit, der er sgu dumme. Det klipper jeg. Det klipper jeg. Så ved man, det ikke er en. To gale. Åh, nej. Jeg er lidt fucked her. Ja, det gør jeg. Det er lidt fucked, så. Det er det er mig nu. Jeg bliver siddende. Jeg bliver siddende. Jeg køber. Woooo! Okay, yes. Jeg stopper jer. Åh, det lød hjerne. Jeg jump på taget. Hvad? Ej, det ved jeg ikke. Jo. Streamer du det? Nej, det tror jeg ikke. Fordi når vi så sidder og kører tags og sådan noget, så bliver det bare... I think you saw me. One more. Jeg er meget pænere. Ja, en mere. En mere. Nice. Nej, en midt. Det er fans. Nej, en midt. Nå, I vent. Sidste vent. Vent. Det er ej, for det er sygt vent. Så flyver jeg C2, okay? Ja. Det er C2. Sygt. Må jeg vente på mig, jeg kommer rundt, Runes. Ruiner. Fed. Jeg holder bare. Det er fucked up, det virker, du ved, det mener jeg sgu. Bare ja. Kom gennem dig, jeg har noget. Flamme, maskine. Nej. Mav. En A-side. AVB. Vent. Hvor? Hop på rød, død af. Der er en tilbage før, om der er kendt, siger du. En død af. En død CT. CT hedder det, sorry. AB, CT, B. Jeg er bange. Ham har jeg nok lagt med. Der er der en smoke. Han kan være en. I don't really well know what a trick. Hey, you don't really notice. I'm hoping that y'all will notice. Cause this is not the way that y'all should just be going. While y'all try, yeah, y'all try, yeah, y'all try to keep this going. But y'all ain't on the same track. That my engine's blowing. No way, no way.